Goddag alle sammen, Brice her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Vejret udenfor, vejret i DK generelt, det er helt super. Det er badetid, soltid, man kan blive brun, man kan blive våd, man kan det hele. Så i dag skal jeg selvfølgelig en tur ned til vandet igen. Nu ved jeg godt, at jeg har lavet en masse videoer, hvor jeg har været vandet her på det seneste, hvis I har fulgt med. Men i dag er der en speciel grund til, at jeg skal ned til vandet. Hvis I har fulgt med her på kanalen, så har jeg haft en makker med, der hedder Lukas, som er skide dygtig til at spille fodbold. En god bold. Fremordende bold. Åh, det er godt tændet, Lukas. Men når vi sparker bolde over vand, og generelt hvor der er vand, hvis den så rører i vandet, så er der ikke på noget som helst tidspunkt, hvor Lukas han har hentet bolden. Det har altid været mig, eller en af de andre, der er med, som er nede og hente de her bolde nede i vandet. Lukas, han står egentlig bare og kigger, også selvom det er ham, der har sparket den i. Jeg ved ikke, om det er, fordi han ikke kan svømme. Jeg håber selvfølgelig, at han kan svømme, for i dag, der har jeg et stort mål med at tage hen til det her sted. Fordi Lukas kommer, og mit mål i dag, det er at skubbe ham i vandet. Jeg har aldrig set ham svømme. Han siger, at han godt kan svømme. Men passer det? Det finder vi ud af i dag, for i dag skal han en tur i vandet. Hvis han ikke kan svømme, så skal jeg selvfølgelig nok hoppe ned og hive ham op. Nu pakker vi tasken, så tager vi derud af, og så skal jeg nok forklare lidt mere om mit lille stunt her. Og forhåbentlig så får vi Lukas en tur i vandet. Må du udenfor ind i bilen, skal lige tank, og så går turen ellers ind mod Lukas og Frederik, som også er med i dag. Det er en af Lukas' kammerater, som skal være med til at lege ned i vandet, hvor vi forhåbentlig får Lukas en tur i vandet. Vi er da tanket. Jeg har sagt til ham, at man skal tage badetøj med. Han ved ikke hvorfor, han tror bare egentlig, at vi skal ned og spille en masse fodbold. Det skal vi også. Vi skal selvfølgelig også lave noget lækkert med fodbolden. Jeg har også bolde med, så der skal også laves noget lækkert. Stå nogle bolde over vandet, og så på et tidspunkt, når bolden ryger i, så må vi se, om vi ikke kan få ham i. Og hvis den så ikke ryger i, hvis vi er så skarpe, at den ikke ryger i, så må jeg sparke en bold i med vilje. Få det til at se ud som om, at det var et dårligt spark. Selvom jeg måske bare sparker den i med vilje, så jeg kan skubbe ham i. Så er vi der næsten. Så er jeg ankommet i en parkeringskælder, og nu er det op. Og forhåbentlig lave en, vi kan godt kalde en lille prank på Lukas. Det kunne være så sjovt. Det kunne være så sjovt. Er I klar? To damer. Kom til vandet. Der er to FC Midtjylland fans, og det er fordi de har vundet mesterskabet. Ja, det er dedikeret til dem. Dedikeret Midtjylland fans. I dagens anledning. Ja. Så liner vi op til et trickshot her. Bolden skal over vandet, men den skal ikke bare over på en normal måde. Bolden bliver slået, og så er der en anden, der skal hætte bolden tilbage til ham, der lige har slået den, som så skal tage den ned i luften. Giver det mening? Lukas kommer til at slå en aflevering. Mig og Frederik, vi hopper ud med hovedet, tænker jeg. En af os i hvert fald, og så skal den bare tilbage igen. Og så må vi se, om vi kan klare den. Jeg tror, den bliver lidt svær. Hvor går Frederik hen? Går du over på den anden side, Frederik? Jeg skal herover. Så må vi se, hvad det bliver til. Af med trøjen. Jeg slår den faktisk i bare tær i dag. Jamen, du skal også tage den ned i bare tæer, det ved du godt, ikke? Hva? Du skal også tage den ned i bare tæer, når den kommer tilbage. Er du klar, Frederik? Ja, klar. Er det Robin van Persie? Det værste var, at det var faktisk tæt på, du fik den tilbage igen. Nu kan det godt være, at Frederik han har været i, men vi skal jo huske, det er Lukas, vi skal have i. Jeg ved ikke, om vi kommer til at lave det her trickshot, det er også fuldstændig ligegyldigt. Vi skal bare have Lukas i. Han tager en lang vej rundt om. Det vil jeg sige, nu er du selv nødt til at gå i efter den. Det kan være, vi får ham i, uden vi begynder at skubbe ham. Ned og hen, Lukas, det er du selv skyldig. Nej, det er dumt. Så må du i. Nej, hopper ikke. Se, han vil ikke. Han vil ikke i, selvom han lige har skudt den selv i. Jeg skal nok få ham i. Det der, det finder vi os ikke i. Må han selv skudt den i. Jeg kører. Ah! Ja! Okay, så er vi klar, Brice. Det er Lukas, der skal være klar. Hvis jeg havde hoppet på det, så havde det været en rigtig Van Persie. Altså helt hernede jo. Så jeg ligger lidt højere. Oh shit, sorry, jeg gled. Sorry, jeg gled. Det er ikke en mening.
er grebet ud. Shit. Er du okay? Ah. Ja, den gjorde lul. Hej. Er du klar tilbage? Ja. Er du? Ja, ja. Kom i med dig! Det er dagens højdepunkt, det her. Nej, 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 ikke det her, ikke det her, Brian, nej, ikke det her. Brian, Brian, jeg mener det. Fuck, hvor du lækker, mand! Ja! Åh, hvor du lækker! Jeg skal bare lade tage den der. Ej, hvad laver du på vejen, jo, dit klovn? Var det helt glød? Ja. Hoppe køje, hoppe køje. Hvor går det dit håndklæde, ikke? Det skal lige være. Du går over de kameraer nu. Kan du det her? Ej, det var det. Ej, det er glas i det her. Jeg synes bare, det er fod, at jeg får så meget vand på sig. Nej, der er våd. Dikki. Okay, prøv at holde den, så hiver jeg det op. Det kan du ikke. Jo, prøv. Det kan du ikke. Jo. Nej. Hvorfor tror du, jeg er dum i hovedet eller hvad? Det er ikke kommet lidt. Hvordan er det? Nej. Jeg tror, jeg ikke har taget. Jeg har jo klart til. Jeg rammer kameraet. Fuck, er det der vandmelonen nede? Det her, det er payback for alle de gange, du har ladt os hente bolden ned i vandet. I dag, der var din tur. Jamen, jeg har været hernede. Du har gået hele videoen her, den handler om dig. Lad os lige prøve noget. Jeg tror, han skal op eller hvad? Måske skal op ind. Ja, jeg tror, du skal op eller hvad? Tror du, skal op eller hvad? Må du gøre skubbe mig i vandet? Jeg har været i vandet mange gange. Tror du ikke, han må godt kunne lide vandet, siden han er nede så lang tid? Tror jeg også. Har du nogensinde set, i lang tid endnu. Har du nogensinde set Lukas så langt til vandet? Aldrig. Så er han sgu oppe. Hvordan var vandet? Nå, rolig nu, jeg vil bare lige op, der var lidt meget modlys. Det er godt, jeg har våd nu jo. Er du våd? Ja! Frederik. Vi fik ham. Var ikke dejligt at se Lukas i vandet? Det var en fornøjelse. Så er jeg tilbage i lejligheden, og det lykkedes. Mit mål, det lykkedes. Jeg fik skubbet Lukas i vandet. Han strittede virkelig imod det, jeg prøvede at få ham i. Det må jeg sige, han prøvede virkelig at undgå at komme i vandet, men vi fik ham i. Så kan det godt være, der er mange af jer, der tænker, ej Brise, hvor var det ondt lavet. Men prøv lige at lægge mærke til, hvor mange bolde Lukas han hentede i den her video. Ingen. Så derfor så tænkte vi, nu var det hans tur til at komme i. Og det skal selvfølgelig ikke være noget hate til Lukas. Vi laver selvfølgelig bare sjov. Vi synes bare, det var sjovt lige at kunne få ham en tur i vandet. Nu han aldrig nogensinde gider at hente boldene. Så det var også rart at se, at Lukas han rent faktisk kunne svømme. Jeg anede det faktisk ikke. Bare roligt, det er ikke en video, hvor jeg prøver at udstille Lukas på nogen måder. Vi er gode kammerater, så vi laver bare noget sjov og ballade med hinanden, når vi kan. Han driller mig med mange ting, og nu prøver jeg ligesom at drille ham med noget. Og se, om jeg kunne få ham i vandet, og det lykkedes. Kunne I tænke jer at se mere til Lukas, så kan I gå ind og følge ham på Instagram. Lukas CT, det står her. Så kan I gå ind og give ham lidt kærlighed. Hvis man kan sige det sådan. Men det var faktisk det for den her video. Jeg fik skubbet Lukas i vandet. Han troede, vi bare skulle ned og spille noget fodbold. Det skulle vi selvfølgelig også. Men jeg havde selvfølgelig en lille bagtank med det hele, og ville gerne have haft ham i vandet. Det er første gang, jeg ser ham i vandet. Så det var altså bare lidt payback for alle de gange, vi har skulle hente hans bolde. Ligesom vi skulle i dag. Hvis jeg ikke skubbede ham i, så havde han aldrig nogensinde kommet i vandet. Så jeg håber, I kunne lide min lille... Jeg ved ikke, om jeg vil kalde det en prank, men... vi kalder det en prank på Lukas. I må gerne like videoen, hvis I kunne lide den. Abonner på kanalen. Tilføj mig på de sociale medier, så I kan følge med i, hvad det er, går og laver. Hvor jeg befinder mig henne. Og ellers må I bare have en fantastisk dag. Og husk at nyde det danske vejr. Og til jer, der spiller fodbold. Jamen, nyd fodbolden. Ud og spille fodbold. Der findes ikke bedre vejr at spille fodbold i, end når solen skinner. Så kom ud med jer. Vi ses.